tager til Danmark, spiser sammen, hvor det har noget at gøre med at forebygge ensomhed, og vi synes, det er vigtigt det her med at spise sammen og tale sammen omkring mad. Det har været rigtig dejligt. Altså, jeg er ikke så meget for sådan noget mad, men altså, jeg synes, det smagte godt. Vi er en del af Food 2030, så det har vi jo kunne tviste lidt ind i det her arrangement også, så vi har prøvet lidt forskellige andre retter, end der nok traditionelt ville være til sådan noget at spise sammen. Det er da bare super spændende og anderledes, at man får gulerødder, der smager efter laks og en tunsalat, der ikke er tun i. Jeg synes, det har været en utrolig god oplevelse. Der har været så stor opbakning. Altså, vi kunne have været langt over 100, og folk de har taget rigtig godt imod det og prøvet de retter, vi havde at byde på, og både med det vegetariske og med vores bønnebrød og hjemmebagt ting, og det har været meget, meget positivt. Og selv de meget konservative, der sagde, jamen der var jo ingen kartofler. Ej, men det var der måske ikke, men så var der så mange andre ting, at de har smagt. Så det, jeg synes, det har været en rigtig god oplevelse. Kan du anbefale andre at komme op ja, til det? Ja, bestemt. Ganske bestemt. Jeg synes, det var utrolig hyggeligt og dejligt, at vi kunne møde så mange forskellige mennesker og spise sammen og snakke på kryds og tværs. Det har været rigtig godt. Det er helt sikkert noget, vi godt kunne tænke os at afholde igen, og det har vi også fået mange opfordringer til, at de gerne vil have, at vi afholder det igen. Og de vil gerne have, at de opskrifter, vi har brugt i dag, at de er tilgængelige. Så det er noget, vi vil arbejde med.